det her afsnit vil jeg gennemgå lineær vækst, eksponentiel vækst og potensvækst. Så vil jeg også fortælle noget om fordoblings- og halveringskonstanten og bevise en af dem. Vi starter med lineær vækst, og funktionen for den hedder f af x er lig med ax plus b. Så vil jeg fortælle om, hvad a og b betyder. A er hældningskoefficienten. Og B er begyndelsesværdien. Lineær vækst på en graf ser sådan her ud. Så hvis du går 1 ud på x-aksen, går du a op på y-aksen. Og hvis du går et ubestemt tal op, det er altså ikke 1, men 2 og bla bla bla, og så videre, så går du delta x ud på x-aksen, og du går a gange delta x op eller ned på y-aksen. Så vil jeg gå videre til eksponentiel vækst. Hvor er forskellen på den her er b gange a i x'en. A kaldes fremskrivningsfaktoren, som også bliver kaldt hældningskoefficienten. Men i det her tilfælde er det fremskrivningsfaktoren. Og B er selvfølgelig igen begyndelsesværdien. Så er der noget, der hedder R, som er vækstraten. Og det skrives sådan: R lige med A minus 1. Eller A lige med R plus 1. Altså så taler vi om positiv og negativ vækst. Og hvis A er større end 0, men mindre end 1, så er den aftagende. Og hvis hvis A er større end 1, så er den voksende. Så for at tegne grafen, og for at vise grafisk, så ser grafen sådan ud. Så for at forklare det samme som også op ved lineær vækst, så hvis man går 1 ud på x-aksen, så går man r er lige med a minus 1 ud på y-aksen. Så hvis man går delta x ud på y-aksen, eller x-aksen, så går man delta y lige med a opløftet i delta x'ene minus 1 op eller ned på y-aksen. Nu er vi nået til potensvækst, som er den sidste, jeg skal tale om. Altså vækst. Ja. Og dens funktion er f x b
gange x-ene. Så er der noget, der hedder fremskrivningsfaktoren for y og x. Som hedder f af x, og samme her y hedder fy. Så for at kunne finde f af x, eller fx hedder det, så er der en formel, der hedder fx er lige med a, der er roden af fy. Og for at finde fy, er der noget fy er lige med fx i a. Ja. For at vise for en graf, så ser potensvækst, så er den ud på en graf. Nu vil jeg faktisk lige fortælle om lidt om fordoblingskonstanten. Så, når man ligesom har med at gøre med sådan en voksende eksponentiel funktion, så vil den ligesom vokse med en fast procent per enhed på x-aksen. Og efter et vist antal x-enheder vil den være ligesom vokset med 100%, og det vil så sige, at den er fordoblet. Og det stykke, vi ligesom går ud på x-aksen, før den her funktionsværdi er fordoblet, den kalder man fordoblingskonstanten. Og fordoblingskonstanten bliver betegnet med T2. Eller betegnes med T2. Så vil jeg fortælle lidt om halveringskonstanten. Halveringskonstanten bliver betegnet med t en halv. Der er der ligesom også tale om en konstanten, der y-værdien ligesom aftager med også en fast procent per x, og på et tidspunkt når man så ned til 50% af det oprindelige. Som det sidste vil jeg gerne bevise fordoblingskonstanten. Fordoblingskonstanten ser sådan her ud. Log 2 og log til a. På grafen ser det, eller for at fortælle om grafen, så hedder det, hvis altså du går x ud her, bliver det f af x på y-aksen. Og hvis du går en til længere ud på x-aksen, så bliver det på y-aksen 2fx. Og den her afstand her hedder T2, så derfor må det også blive x plus T2. Dermed kan du så lave en sætning, der hedder sådan her, som er vores udgangspunkt til beviset. 2 gange fx er lige med f x plus T2. Ja.
Og så går vi i gang med beviset. Vi starter med at erstatte f af x med b gange a i x'ene. Så det kommer til at stå sådan her. 2 gange b a i x'ene lige med b gange a i x'ene plus 10,2. Det der så falder med øjnene, det er, at man kan se, at b'erne går ud med hinanden. Dem streger jeg over her. Så der kommer så til at stå her. Det der så falder i øjnene igen hos mig, det er, at man nu kan fjerne a i x'ene på begge sider. Her. Ja. Så der kommer til at stå 2 gange a i t. For at komme tættere på vores på vores resultat heroppe, skal vi bruge logaritme regneregel. Så man siger sådan her. Skriv lige. Regel. Så det kommer til at stå sådan her. Log 2 er lige med log a i t2. Så for at få t til at stå alene, ude for parentesen hedder det, så ganger man bare t2 gange log til a. Og til sidst samler man det bare sådan her. Og beviset er hermed bevist.